Hej, jeg skal prøve at vise jer en rigtig fed løsning, vi har lavet hos en kunde. Vi er i et lokale, hvor der kan sidde relativt mange mennesker. Kunden kommer ind med sin computer. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan vise på skærmen, hvad der kommer til at ske. Ligegyldigt hvor man er i det her lokale, så vil kameraet følge dig. Så alle deltagere, der sidder herinde, vil automatisk blive vist, uanset og hørt, uanset hvorhen i lokalet man er. Man kan stå op, man kan sidde ned, alle bliver set, alle bliver hørt. Jeg er med rundt her, vi har 2 kameraer i loftet, eller vi har 1 kamera i loftet, vi har 1 kamera over skærmene, og vi har 2 86-tommer skærme, og vi har en trådløs præsentation. Så det eneste, man skal gøre, når man kommer ind i det her lokale, det er at sætte en dongle i sin computer, og så skal man gå i gang med at holde sit møde. Det er smart, og det er let, og det spiller.